Jeg hedder Clara, og jeg går på nuværende tidspunkt på uddannelsen Kognitiv Videnskab på Aarhus Universitet. Kunstig intelligens befinder sig jo omkring os i medieverdenen, og såvel som også filosofien, som studieretning kunstig intelligens helt sikkert også kommer til at have noget med at gøre. Og det er også derfor, det er så vigtigt, at vi forstår den her teknologi, fordi hvis de bare lige pludselig overhaler os, får den her form for singularitet, hvad gør vi så, hvis vi ikke forstår, hvad den laver? Et teknisk gymnasium tiltalte mig mere, fordi det var ikke blot en fortsættelse af den almindelige folkeskole, men det var meget mere praktisk orienteret, så man rent faktisk kunne udvikle nogle egne kreative produkter. En kunstig intelligens studieretning vil være utrolig relevant i arbejdsmarkedet, fordi der igen er sådan en enorm udvikling af kunstig intelligens værktøjer. Så det er helt klart noget, som man kan bruge ude i erhvervslivet. Jeg tror, det er vigtigt, at man er blevet mere oplyst omkring, hvad kunstig intelligens som værktøj kan bruges til allerede i gymnasietiden, så man bliver forberedt på det. Så meget som kunstig intelligens nu kan bruge fordelagtigt, så kan det altså også have nogle farer med sig, som man skal huske at medtage. Så hvis man allerede bliver oplyst og informeret omkring, hvordan man skal håndtere den her nye teknologi, så bliver man altså meget mere forberedt, uanset om man vil arbejde med kunstig intelligens i fremtiden, eller blot ved at være sikker på, at man nu beskytter sin egen cybersikkerhed.